verdensrekorden for 500 meters løb er 3 minutter og 26 sekunder for mænd. For kvinder er den 3 minutter og 50 sekunder. Og første spørgsmål, hvor hurtigt løber de? Og der tager vi så 500 og dividerer det med 206, og det er så lige med 7,3 minutter i sekundet for mænd. Og så 15, så tager 500 igen, og det dividerer vi med 260, og det er så lige med 5,77 minutter i sekundet. Og det er så kvinder. Og så for at regne det om til kilometer i timen, så tager vi så 7,3, som er facit heroppe. Og så dividerer vi det med 1000, og det giver så 0,0073, og det ganger det så med 3600, og det er så lige med 26,28 km i timen, som så er facit for mænd. Og så tager vi facit over hos kvinderne, og det er 5,77, og det dividerer det med 1000, og det er så lige med 0,00577, og det ganger så med 3600, og det er lige med 20,77 km i timen, og det er facit for kvinderne. Og spørgsmål 2. Hvis den hurtigste mand skulle løbe på 3 minutter og 15 sekunder, hvor hurtigt skulle han så løbe? Og der tager vi 1500 og dividerer det med 195, og det er lige med 7,69, og det dividerer det med 1000, og det er lige med 0,007, og det ganger det med 3600, og det er lige med 27,69. Så han synes at løbe 7,69.